Ja, så er vi tilbage. Og Philip han er væk. Jeg ved ikke, hvor han er gået hen. Han er vendt Jeg bliver skudt ned af zombier. Okay. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Men jeg vælger, og så siger jeg farvel nu. Eller nej, jeg siger ikke farvel. Jeg siger bare, at jeg vil gerne være væk fra det her sted her, for det er ret uhyggeligt. Og så synes jeg, fordi jeg ikke har med liv lige i øjeblikket. Spis, min ven. Spis din gris. Og Alex han er bare sådan selv røvhul der, og han sidder sådan og bare spiser bøjser. Og så sagde jeg, ved du hvad, så er jeg også ved at røve, nu har jeg taget mig en muffen. Så drøvhul er jeg også. Og nej, den der creeper, du skal ikke i nærheden af mig. Og vi er stadig i gang med creeper. Ja. Ham der spilleren der, den anden der, han er stadig henne hos mig. Okay. Eske junke, din klunke. Nå. Vi er stadig i gang med at... Seriøst, det er et genialt navn der. Ja. Og vi er stadig i gang med at bygge vores hus, og vi råder til, hvis ikke at se. Jeg bliver skudt. Og kæft, prøv at forklare noget. Ja, undskyld. Vi råder til, hvis ikke at se vores andre episoder, så skal I nok se dem. For ellers giver de her episoder, og det der Eske i unke, ikke særlig meget mening. Så ja. Gå hen og se dem først. Gå hen og se dem. Selvfølgelig, du er velkommen til at være, hvis ikke du kan lide videoen, men... Selvfølgelig. Du skal gøre det alligevel, så ja, du har ikke noget valg. Ej. Så du holder virkelig, vær skyld mig. Svin. Blev du skudt? Nej. Tæt på. Nej, du kommer kraftigt ikke op. Hallo, au for... Alex, sagde du ikke, du manglede en økse? Ej, ja. Jeg skriger, min pige. Alex, sagde du ikke, du manglede en økse? Jeg gjorde også, man. Lige nu er pengene hjem først. Bliver jagtet væk af muligt. Du kunne også bare ligesom sådan mande dig op og så sige, jeg stopper op og så skriver home, og nu bliver jeg jagtet af en edderkop. Ved du hvad, nu er jeg en flinkere en fyr, så gør jeg sådan her. Jeg fandt lige den enchantment table, og jeg havde 6 levels. Det var derfor, jeg sagde, at jeg gerne ville stige lidt flere levels. Så derfor så får du en jernøkse med, jeg skal da stoppe, så skal du tage den. Ja. Med effektivitet 1 og uødelæggelig 3. Sagt på engelsk, FNC 1 og unbreaking 3. Nej, 1 hedder det. Og kæft for... Effektivitet 1 og uødelæggelig 1. Og din lorte zombie ting der, du skal bare lade være at skyde, nu skal du. Klart. Shit. Pølser og pepperoni. Nå, ja. Som sagt er vi stadig i gang med at med at bygge vores hus. Og vi er stadig i... for helvede! Vi er stadig i 3 med os. Eller vi er stadig i min med os. Så meget gerne skulle holde øje med tiden. For os. Fordi det plejer vi ikke at være så gode til. Mildt sagt. Philip, kaster du lige en pil? Har du først startet nu? Hvad? Har du først lige startet nu? Nej. Jeg sagde det bare nu. Genialt. Ja. Du tænker bare... Okay. Det var uhyggeligt. Der spawnede lige Enderman ind. Der spawnede lige Enderman ind i vores hus ud igen. Sådan i et nanosekund. Så opfatter du eddermame hurtigt, min ven. Ja, kan du tro at gøre det, fordi jeg er ninja. Ørken. Jeg tror sådan, at jeg ret meget tager ud i den der sære ørken, den der warp ørken, som jeg også fortalte om i sidste episode, så det giver heller ikke mening, hvis ikke du har set den nu. Så der tager jeg lige hen og miner lidt. Sådan der. Og helvede, I bruger meget træ på vores hus, Philip, mand. Du angriber mig ikke, du angriber mig ikke. Det er sødt, du angriber mig. For helvede, hvad angriber du mig? Fuck. Lol, man har forskellige liv i forskellige begge verdener, Alex. Ja, men jeg troede, det var dag, jeg plejede ikke at angribe en. Lol, man har forskellige liv i forskellige verdener. I'm back. Little shit. Haha. Alex! Ja? Ja? Jeg hører, du går. Hvad er der med dig? Ja, rolig nu, mester. Kan du høre mig? Ja. Det er godt. Hvad er der med dig?
Det var bare fordi, du ikke lige sådan svarede mig sådan der. Så bare sådan, Alex. Nå, det var fordi Så, Emil. altså, Det var fordi, så var jeg det bare var- i tvivl om, du havde lagt på, eller om jeg Nå. havde muted min mikrofon, som jeg nogle gange gør, fordi jeg er en spacer. Og det var Emil, der Det sagde lige jeg sådan. snakkede til mig. Nå, ja, okay. Alex, jeg er på vej ud for at finde en skov, så jeg kan hugge noget egetræ til dig. Det lyder dejligt. Nu fandt jeg en sump. Kan jeg ikke rigtig lægge på. Nej, det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Måske lige gøre sådan der. Så, Philip, nu mangler Ja, en hvis kups. jeg kunne høre mit fjernsyn. Det er sådan noget tændt, uden jeg lige havde opdaget det rigtigt. Og så kom jeg lige sådan ind i mine ører. Så kunne jeg lige høre det. Så det var også derfor, jeg kom til at sige, ligger på. Ja, totalt. Undskyld, Philip, hvad sagde du? Emil snakkede til mig igen. Det var heller ikke til dig. Det var til alle andre. Okay. Jeg ved ikke lige, fordi Emil han har lavet med, at han bare skal væske, mens man optager. Undskyld. Så. Kan ikke høre, hvad han siger jo. Emil, du er velkommen til at snakke. Alt det du vil. Du må også gerne sidde og jodle. Ej, det må du ikke, men Nej, men det er fordi, jeg plejer også, min fætter han laver også videoer selv, ikke? Og så plejer jeg bare at sidde og viske, fordi jeg ikke skal sige noget i hans videoer. Hallo! Kan jeg ikke lige snå den der, mand? Fuck sådan. Alex, jeg har fundet en skov med birketræ og egetræ. Der kan du dø med dig, din Jeg grim. har jo gjort, så jeg kan starte her nu. Det er sgu da Uts. meget lettere. Nej, fucking gør det. Nej, jeg faldt sådan ret meget ned, men jeg døde Hvad var det, heldigvis Philip? ikke. Jamen, det var også en fejl. Pik, mand, jeg fik ikke noget kød for den lortekylling. Account. Ja, altså YouTube. Er det ikke en YouTube-channel? Jo. Det er ikke Den det, hedder... Ej. Den hedder Coca-Cola Gamers. Coca-Cola Gamers. Nu filter han på det. Jeg Philip, drikker jeg meget sagde, cola. Alex, skal vi ikke lave nogle videoer på YouTube? Så jo, lad os gøre det. Begynd det. Au. Og så havde jeg lavet kanalen i forvejen sådan. Hallo! Den her kiste gider ikke åbne, mand. Det var lidt meget lag, det der. Nå. Og så siger jeg, hallo, fuck, der er meget lag på den her server lige nu. Ja. Jeg går lige helt meget tilbage. Ej, nu lægger den kraften igen. Hallo! Kister! Nu har jeg fundet ud af, hvordan man laver en pig-agtig ting. Hvad? Et i med sådan 2 prikker over. Et i med 2 prikker over. Procenten i chatten. Prøv at kigge på i'et i mig. Det er den. Hvad er den? Hvad hedder vores... Hvad hedder vores... ting? Hvad hedder vores kanal? Coca-Cola Gamers. Ja, okay, Coca-Cola Gamers. Der er en hel masse kanaler. Coca-Cola Gamers i et. Nå, den kanalen hedder Coca-Cola Gamers DK. Den kan godt være lidt svært at finde sådan. Jeg ved ikke lige, Emil han leder efter. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det er et dumt tidspunkt, vi sidder op til, men det er okay. Men det er sikkert det, vi har lagt ud. Intet. Præcis, vi kan Lige i øjeblikket er der ikke lagt noget ud. Nej. Det er fordi, vi har ikke tid. Vi går i skole, og vi optager, og vi glemmer at lægge det ud. Ja. Vi glemmer ikke. Vi har en plan om at optage 50 afsnit, og så bare lægge helt lortet ud på en gang. Nej. Jeg kommer til at tage fucking altså, min computer kommer til at fuck helt vildt meget af det. Jeg har ikke tænkt mig at bruge den helt vildt længe. Hvorfor har jeg ikke en boner på mig lige nu? Hvad sagde du? En boner. Undskyld mig, har jeg? Nej, det har jeg ikke. Hvorfor lever du? Burde du ikke være død? For helvede! Det, mand! Svig! Du skal ikke fucking skyde mig. Hvor shit, jeg blev lige ved at sluge Borsche. En lille lort, mand. Hvor galt er den? Emil, du er lige ved at dø. Begge så. Hey Philip, What the fuck? kan du forklare Emil, hvad Hvor jeg mit har værk? fortalt dig om at dø, mens vi optager? Hvad? Kan du ikke forklare Emil, det jeg har forklaret dig? Den der regel med, at man ikke må dø, mens man optager. Jo. Har jeg Selv noget fik fortalt dig? et tidligere afsnit. Ja, nemlig ja. Må så ikke dø, mens vi optager, det har vi ikke tid til. Fuck dig. Fuck!
Godt sagt, man. Gider du godt at lade være. Hva? Jeg slår dig i hovedet med den her. Mange tak, mange tak. Jeg elsker bare at have rundt og hugge træ ud over Spise min det. muffin. The freak, man. Jeg har lige hugget træ. Spawner der var flere, mand. Jeg bliver fucking cook af det, mand. Det kan man ikke sige, kan man? Det tror jeg ikke. Det er meget. Fedt, hvor er du henne? Du har ikke været her i så sidste afsnit eller sådan noget. Jeg står lige inde ved kisterne, Alex. Det vidste jeg godt. Nej, jeg fik tre. Men jeg spiser min muffin What lige nu. is up? Det er lige meget. Her er sådan Pow. Masser af træ. Vær gå ind i mig, Philip. Men Alex, jeg har en gave til dig. Værsgo. Tak. Fucking mere træ. Ej, det er dejligt. Men vil Ui, jeg får måske en uld nu. Ja, det er sagt. Hvad er Emil, hvad er tiden? Hvad siger tiden? Hvor lang tid har vi optaget? Lad mig nu se. Du skal meget kan holde øje med det, fordi 10 minutter går altså hurtigt. 10 minutter er gået. Okay, Ja, hvis det bliver ret meget mere end 10 minutter, så kan vi godt er bruge det det. meget lang Så, tid. sig hej hej. Øh, Sig hej hej. Jeg venter med at få nogle hunde. Sig hej Ja, hej. farvel. Undskyld, menneske.